Kikkedag. Og jeg vil finde ud af, at pengene fra TC's julemarked i virkeligheden bliver brugt til. TC's julemarked har foregået i mange år. Men hvad bliver pengene egentlig brugt til? Det vil vi finde ud af. Vi har fået utrolige oplevelser om, hvad pengene kan være brugt til. Nogle siger, det er en kaffemaskine. Nogle siger, det er vodka. Vi vil undersøge det nu. Operation X starter nu. Vi har sat kamera op på hele skolen for at finde ud af, hvad pengene bliver brugt til. Hvor smart kan det være? Erland! Har du styr på det her? Kaffemaskine. Hvor smart skal det være på lærerværelset? Hold! Vi bliver nødt til at have pengene fra julemarkedet. Det må gå til lærerværelset. Det er helt derovre. Hvad er pengene fra TC julemarkedet til? Det er min bonus. I år, der har været mangel på vodka i min hjem. Ja. Og jeg har snakket med bestyrelsen, så i år skulle vi gå på min vodka. Om året, jeg plejer at drikke 30 liter vodka, og jeg har kun drukket 15 i år, fordi jeg har været syg noget dag. Ja. Så år skulle gå til min vodka. Vi skal ind for lærerværelset og se, hvad de har i gang i derinde. Hvad er alle pengene blevet brugt til? Ingen kommentar. Hvad er de dyre kaffemaskiner her med lærerværelset? Er det pengene, der er brugt til? Ingen kommentar. Lisbeth? Er det? Ingen er det, Lisbeth? Er det? Jeg har ingen kommentar. Ingen kommentar for Lisbeth. 2 kaffemaskiner. Der er noget luske bag det her. Vi ved ikke, hvad pengene bliver brugt til. Vi har fundet ud af, hvad pengene bliver brugt til, Hanne. Til nye støvler. Hvad er pengene bliver brugt til, Hanne? Fortæl os det så. Jul. Hvor langt tænker folk ikke? Skolen laver faktisk reklame for at lokke folk til, så de kan tjene endnu flere penge. Hvad skal de bruge disse mystiske penge til? Jeg har hørt noget andet. Jeg har hørt, at lærerne de bruger dem på at købe kakao til en maskine. Der står noget på lærerværelset. Det skal jeg ikke udelukke. Det er det, jeg har hørt. Men man kan jo ikke købe for nogle penge, man ikke har. Det har jeg hørt, I tjener penge på. Nå, om det ikke gør det. Jeg har hørt, at I har fået en ny mokka kaffemaskine. Jeg ved godt. Det er dig, der bruger pengene. Står det? Ved I, hvor pengene fra julemarkedet er blevet af? Nej. Nej. Har I slet ikke set noget af dem? Nej. Der er der taget skolen. Er det dig, der har taget skolens penge? Ja. Er det dig, der tager de penge, vi tjener på julemarkedet? Yes. Er det det, du har købt din hat med? Det er faktisk blandt andet. Er det faktisk alt dit tøj? Nej, jeg har noget liggende inde i nogle dyrebare ting. Og den her. Kan du oplyse det må jeg bare ikke sige til nogen. Kan du oplyse om, hvor meget der vil tjene hvert år? Kring på, altså 1,5 million eller sådan noget. 1,5 million? Mm. Og dem tager du? Dem tager. Og lærerværelset? Og lærerværelset. Tager det også. Nogle gange til noget kaffe. Hvor er det der konfekthold? Ekstra kaffe. Når du snakker med Thierry om det. Jeg tror ikke, at Jannik har sit job meget længere.